Skat. Ja. Vil du have te? Nej tak, jeg har en øl. Det er rigtig fint. Okay. Det er en rigtig vigtig kamp. Hvornår starter den, skat? Den er sådan set startet. Okay, gud ja. Yeah. Det er Nulers første landskamp. Har du tænkt på det? Du står lige foran skærmen, skat. Ej, hvor er fjollet. Kom, sæt dig her. Ja. Ej, hvor er det sjovt. Det er en sindssygt vigtig kamp, ikke også, skat? Ja. Han sparker ind i maven. En rigtig fodboldspiller. Han skal. Vil du have en muffin? Nej tak, jeg har min øl. Er du sikker? Mm. Må jeg lige få pølsen? Hvad? Jeg har brug for den. Pølse? Ja. Kan du have pølse? Ja. Nu? Den lyserøde. Den lyserøde? Det forstår jeg ikke. Forstår du ikke? Altså, jeg skal have den lyserøde pølsepude, skat. Hvor svært kan det være? Okay. Tak. Ja. Det er god position for ham. Nej, Romme, for helvede, mand. Hvad laver du? Fed idiot, mand. Ja, hvad laver du? Hvorfor skruer du ned for lyden? Kunne det være Benul, der sparker lige nu ind i maven? Han bliver lidt urolig, når du sidder og råber. Jeg ser landskamp, skat. Ja. Nej, skal vi spille nu, skat? I like the flowers. I like the flowers. I like the daffodils. I like the mountains. I like the rolling hills. I like the fireside when the light is low. Kom nu, skat. Ja, undskyld.